do it. Hey guys, remember to smash that like button and subscribe for more. Enjoy! Fucking huset. You better be fucking kidding me, bro. Hvad mener du? Han skal have 200, fordi der var noget, der blokerede mig! Hvad fuck mener du? Oh my god, det var sådan Ej, nu stopper der fandme. Mere zipline gameplay. What? Den er god, haha. Okay, Nej, du er ved at få godt nu. Jeg ved det. Tak fordi 30 kroner dybt, men TOS som søj. Ja, præcis, så hvad vil sige det? Prøv, du går bare og siger nogle grimme ord, vil du godt være sød og gå væk fra os? Altså, vi gider ikke sådan for dig. Justin, ved du hvad, Ahmed? Nu går du sat sus med væk, du. Jeg ved ikke, Ahmed! Fuck for satan! For fanden, det var godt dalen, man. Det var dumt, det der. Det var dumt, det der. Jeg tror, vi skal ringe til politiet nu. Jeg er vidne på, hvad der sker. Se, så har vi da Hey! Mørkmand, kom her! Guys. Hvad er det? Jeg fik bare sådan en forhud i munden. Nope. Nej! Det må ikke ske! Nope. Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Nope. No, please. Please, Fortnite guder. Don't fucking fail me now. Nope. Okay, han er vanvittig, ham der. Han spiller Minecraft, det kan man tydeligt se. Okay. Så alligevel, han vil ikke have noget med mig at gøre. Han vil ikke have noget med mig. Jeg tager det som en win, det der. Jeg bliver køsyge der, mand. Så for nede. Så for det prime stop, man. Fuck, man, det var lige før. Det var lige før, mand. Are you Hvordan skød den midt ned, når jeg ramte hans? Det har været det sygeste. Alrighty. Ja, 1, 2, 3, 4! What? Hvad mener I? Hvad mener I, chat? Kan vi få noget hype i den chat der? What? Let's go, fucking 5 klik, mand. Er vi der eller hvad? Og retrigger. Nej, det er for meget. Oh my god. Hvor det sygt, jeg sidder og forklarer dig om det. Der går 5 minutter, så får vi bonusen med ham. Oh my fucking god. Så. Bare kom early rotate, skal vi gøre det? Kom, kan vi gøre det? Hvad? Bro, kig på mig! Prøv så Wow. Ja, jeg bruger bare en rift, What? Hvorfor? What? What the fuck, jeg fløj bare. Jeg er virkelig glad for at høre, buddy. I appreciate it, homie. Nej, det gjorde jeg bare ikke. Det der. Kig hvad jeg gør. Det gør jeg bare ikke, det der. Oh! Let's fucking go, man. Hvad mener du, bro? Holy shit, så let's go, baby. Bro, min headset fucker helt op. Jeg kan ikke høre min sound ordentligt. Mit fucking headset.
Det er satme tiltende. Det er satme tiltende. Det er satme... Den er god, haha. Okay, det er Nej, du er ved at få godt nu. Jeg ved det. Der er fordi 30 kroner dybt, men TOS som søj. Patteslik, Sulan har en lille pik. Damerne, de kigger ligesom om jeg var et stykke slik. Det er så godt off-stream, jeg spiller så lort on. Så jeg skal se, hvad der skete med tattoo, da jeg gjorde det. skal jeg se, hvad der skete med tattoo, da jeg gjorde det der. Alle knapper røg bare af. Sådan der. Okay. Du er altså lidt gay, synes jeg. Ja, okay. Skal jeg kunne argumentere imod det? I have to play Fortnite. Åh, nej. Syng med, chat. Want to play Fortnite. Åh, nej. Det er min første life. Åh, nej. I kan teksten, chat. Play Fortnite. Åh, nej. I was born play. Hun sagde ja, boys. Jeg har været mere på i starten. Og lidt der er noget med, du har fået dame på, er det ikke? jeg har ikke fået dame på. Jamen, det er ikke fast en. Altså, der er mulighed for udskiftning en gang imellem. Hold kæft. Den er ikke... Altså, du ved, titlen er der ikke og sådan noget. Thanks for watching, guys. Stay tuned for more videos. Don't forget to subscribe and smash that like button, smiley face. Do you know the way? I know the... Nice.